Det her det er vores urtekniv fra vores Rose-serie. Dens helt store spidskompetence er, selvfølgelig fordi den har et lille blad, så er den helt perfekt til sådan noget med, hvis du skal skrælle løg, du måske skal skære nogle tomater ud i nogle både, det kan også være, hvis du skal skrælle lidt hvidløg. Netop de her lidt mindre opgaver, hvor en stor kniv bliver lidt voldsom. Målet og drømmen med den her knivserie var at skabe en knivserie, som både professionelle kokke kan bruge i deres køkkener, hvor der virkelig er gang i den og drøn på, og de skal have noget virkelig godt værktøj at bruge, men også en knivserie, som kan bruges hjemme i de danske køkkener, hvor man virkelig sætter pris på noget rigtig god værktøj, når du skal præstere i dit eget køkken. Urtekniven er lavet i 67 lag højkvalitets stål med en kerne VG10-stål. Det betyder, det er, at knivene har en rigtig høj HRC ifølge Rockwell-skalaen. Det betyder, at din kniv den kan tage en rigtig skarp æg, den bliver rigtig skarp, men samtidig så holder den også sin skarphed i rigtig lang tid. Skæftet er lavet i mørkt poleret palisandertræ. Det er et rigtig hårdt træ, det vil sige, at det også er lavt til et lidt hårdere miljø, det vil sige, at det suger ikke vand. Det er meget modstandsdygtigt over for slag, og samtidig så bliver det heller ikke særlig glat, når det ligesom bliver udsat for vand, så det vil sige, at komforten er helt i top. Det er blevet designet i samarbejde med professionelle kokke, så vi har fået deres input til, hvordan de arbejder i deres hverdag, sådan at vi kan få det fuldstændig mest optimale greb på kniven, så den er sikker og den er komfortabel, og du kan bruge den i rigtig mange år. Designet er derudover lavet sådan, at de kan hænge frem i et hvert dansk køkken derhjemme, og også se fuldstændig fantastiske ud, så du ikke behøver at gemme din kniv væk i skuffen derhjemme. Vi er så stolte af vores minimalistiske design, at vi har valgt diskret at placere vores logo mellem selve knivbladet og skæftet, så du kan have de her knive flot hængende derhjemme og kigge på det lækre Damaskus design.